De prøver nu. Fuck, mand. Sejt. Perfekt. Ej, det er nu mod. Hvad sker der? Åh, du gør. Sker der noget? Ja. Jeg kan ikke se en skid. duer ikke. Jo, han laver tegn til ham. Det er ham, der gør det, tror jeg. Alt er klar. Nå, det er fordi, det står og holder øje, om der kommer folk. Åh, Er det der er godt? bare Alice ikke. Jeg synes, jeg kunne høre en dør. Ja, så er hun for dum. For satan! Lille øre, du. Ja, for helvede. Hvor hjernedødt. Det var dog helt vildt. Fuck, hvor sindssygt. Det forsvandt bare træet. Hvor er træet hen? Ens øre. Nej. Vi skulle holde os for ørerne. Er du hjernedød? Det chok, jeg fik. Nej. Jeg hoppede helt tilbage. Ja. Røg du ikke også tilbage? Jo. Det var jeg ikke tabt kameraet. Fuck, hvor sindssygt. Ej, for Er du jeg håber ikke, jeg kommer til at sindssyg, trykke på den. mander? Jeg fløj fuldstændig tilbage. Det gav bare sådan... Nej, det var helt... Altså, jamen, man hoppede jo. Går vi om huset? Kan Fuldstændig. tåle til det? Tåle? Nej, jeg kan næsten ikke tage det rigtigt. Nej, det kan jeg heller ikke. Jeg blev røg bare tilbage. Nej. Det var som om, man fik et eller andet. Jamen, hvor fanden blev træet af? Fuldstændig. Jeg ryster. Er du sindssyg et brag? Ej, jeg håber ikke, jeg kommer til at trykke på knappen, så den kan give på standby og bare skræk. Ej, kæft, hvor gik det stærkt. Det var nok meget godt, vi stod heroppe. Er du sindssyg? Skal vi gå derned? Det ved jeg ikke. Skal vi gå derned? Ja, skal vi gå derned? Lad os gå derned, så skal vi altid lige filme igen.